God dag og velkommen til ugens nyheder. I dag skal vi snakke om miljøet. Miljøet er ved at gå i under. Så vi har spurgt rockerne til råds. Nu til rockerne. Nå, så jeg vil spørge om miljøet. Det er det, jeg har at sige til miljøet. Det er altså helt seriøst, altså. Jeg ved godt, jeg rocker det der, men det der med miljøet, jeg synes fandme, det er herresynd for alle de der afrikanere og sådan noget, altså. Hvad sker der for alle Danmarkere? Hvad fanden? Det er ikke godt. Jeg ved ikke, hvad der sker for det hele, mand, men jeg ved fandme ikke, hvad jeg skal sige til det. Jeg synes simpelthen, det er uretfærdigt, hvordan man behandler verden nu til dags. Altså, helt ærligt, mand. Helt ærligt. Hvad fanden sker der, mand? Helt kraftedme ærligt, mand. Jeg har lyst til at lave en demonstration om, hvad fanden jeg synes om miljøet, mand. Hvad fanden jeg synes om jeres fucking miljø. Det er fucking meget, mand. Det synes jeg om miljøet. Fuck miljøet. Fuck miljøet, mand. Nej, fuck miljøet. Sluk til kameraet. Fuck. Ja. Vi er tilbage efter reklamerne. Goddag med jer. I har nok meget tænkt over, hvordan man jonglerer med sådan en bold. Og sådan noget. Nu har jeg været i samarbejde med TV-avisen og sådan noget om at finde ud af. Nej, om at give jer en rigtig reklame. Undskyld mit ordforråd, men det skal være lige meget. Så nu vil jeg lære jer. Den første måde at blive god fodboldspiller er at lære at jonglere. Satan. Det er sgu da svært. Det var lige nummer. Jeg kan også se her, at jeg er professionel. Prøv at se min aften. Så er vi tilbage. Med nyhederne. Jeg venter lige forkert. Men nu er vi tilbage med nyhederne igen. Og nu skal vi til noget meget drastisk. I USA er der lige en mand, der er blevet skudt. Hvad er det for noget, tænker jeg? Men det kan jeg få at se her. Fucking Navi! Tilbage til nyhederne, så vi kan se, hvor det er meget drastisk. Og manden, han overlevede ikke efter mange skud. Nå, men nu til... der er denne psykopat, som der lige ses, var skudt i hovedet, overlever stadigvæk. Og det siges, at han løber rundt her i byen her, og han er tæt på bygningen her, men nu til nyhederne. Vi har nu konstateret, at det vil blive meget lyst om mandagen, og tirsdag vil der komme en let til en meget regnfuld dag. Og sådan bliver det weekenden. Og nu kan jeg se her, at der vil komme let til sky vind ind over Danmark. Men anyways, det interesserer jeg nok ikke for. Men ja, det er sådan... Hvordan fanden er det, hvad nej, nu. Danmark, det kommer til at grundlægge, at dronning Margrethes fødselsdag, angående dronning Margrethes fødselsdag, vil jeg gerne bede sige, at miljøet, det er gået meget i stykker. Hvad fanden er det? Attack from the miljø. Nu vil vi være færdige for i dag. Vi har skiftet verden ud, fordi der er sket et tragisk uheld i den gamle verden. For sådan er rigtig skyld med det her på mig. Nå, lige meget. Og vi er ved at være ved dags ende, eller nyhedernes ende. Så nu skal vi have Lars Hansen ind, som vil vise tomater i glas.